grotesk smukt i Bolivia. Det er jo helt fantastisk. Så står den på fuglejagt. Jeg er jo ikke den store fuglekender, men jeg ved dog trods alt, at det her det skulle være en flamingo. Og der er mange af dem. Man kan stoppe hver sekund for at tage billeder. Det er men fantastisk. Så må jeg hellere komme videre. Så tredje gang i dag, jeg er styrtet. Og knoklet for at få motorcyklen op at stå, fordi man kan næsten ikke få vejret. Jeg tror, vi er over 5.000 meters højde nu. Og fy for satan. Jeg kan se, alukaster fik høvl. Så, men nu skulle der helst ikke være mere end 10 km til et sted, hvor man kan campere. Jeg er fuldstændig bustet oven på 6 timers grus og jord. I'm a cowboy on a steel horse I ride. Nu kommer jeg. Jamen der har vi så lidt lamaer. Står og drikker lidt vand sammen med flamingoerne. Spændende grusvej at køre på, så man spærrer lidt ind i sådan en lille kløft, og så er det ellers bare dernede af for at komme op på vejen. Men det må jeg prøve at se, om jeg kan. Det kunne være, at jeg skulle tage og lige vade en tur igennem den først. Bolivia, det er simpelthen noget af det smukkeste landskab, jeg nogensinde har set. Men også de værste veje, jeg nogensinde har kørt på. Nu er jeg oppe på at have styrtet 6 gange på 2 dage. Og jeg har indtil nu kørt under 200 km. Og det er vildt. Skal jeg derover køre. Det er jo altid skidespændende. Men det gør det jo ikke mindre flot. Prøv lige at se, hvad det er, man ligger og kører på. 3 dage har det taget at køre 450 km, og nu er jeg snart ved at kunne se en ende på dem. Jeg styrtede 6 gange, og jeg trænger til et bad. Jeg har ikke set en eneste bil i de sidste 2,5 dage, og ja, jeg glæder mig til at se nogle mennesker. Så var det i denne lille flække, San Vicente, at Butch Cassidy and the Sundance Kid for 100 år siden i 1908 blev omringet af den bolivianske hær, efter de havde lavet flere tyverier og måtte lade livet, da de forsøgte at stikke væk. Så de ligger begravet her et eller andet sted. Desværre kan man ikke få lov at komme ind og kigge, så man kunne jo spørge sig selv, om det er et turistskime, og sige, at det var der, at de lå.